hedder Lisette Risgaard, der er ikke så mange, der kender hende, men hun er en af de helt store i samfundet, og hun tager imod Lars Løkke, inden de skal ind og debattere noget om arbejdsmarkedet. Vi har tekstet noget af det, men så forsvinder teksten pludselig, og så spørgsmålet, om du hører det samme, som vi gør. Hej, Lisette. Godt at se dig, og velkommen. Har du det der nok? Ja, jeg har fået nok lommen. Hører du det? Ja, det, jeg ved ikke. Hører du, hvad hun siger? Jeg hørte noget, der var meget upassende. Hvad tror du, hun siger? Jeg har formanden op i numsen. Ved du, hvad hun siger? Formanden op i numsen? Eller noget med numsen. Vi kan lige høre den igen. Hej, Lisette. Godt at se dig, og velkommen. Har du det der nok? Ja, jeg har fået nok lommen. Nu kan jeg godt høre det. Hvorfor hørte jeg numse? Var det kun mig, der hørte numse? Jeg hørte dig... nu bliver den svær, for jeg hørte dig sige, du havde hørt det, som om hun har formanden op i numsen. Noget op i numsen. Hun har haft noget op i numsen, det er helt sikkert.